er nu indsat servicemedarbejdere, som kan tilkalde hjælp, hvis du har brug for det. Fra togene er servicemedarbejderne i direkte kontakt med alarmcentralen. Servicemedarbejderne har også til opgave at hjælpe passagererne med oplysninger om afgangs- og ankomsttider og togforbindelser. Servicemedarbejderen kan hjælpe dig med mange ting. Blandt andet er de uddannet til at tage sig af situationer, hvor der er brug for førstehjælp. Opstår der uforudsete forsinkelser, kan servicemedarbejderne hjælpe dig, så du alligevel når frem. DSB har uddannet et servicekorps på 70 medarbejdere, som skal hjælpe passagererne og øge trygheden i togene. Servicemedarbejderne kører med fra station til station. Brug dem. Det er også dit tog.